Hører vi nu? Hej, jeg hedder Signe. Hej, jeg hedder Max. Skal vi være kærester? Ja. Hvorfor gør de det? Hvorfor gør de det? Hvorfor gør de det? Ha, ha, ha! I må ikke være sammen, Hvorfor må vi ikke det? fordi han er en røver. Øv! Hun var ellers lige så sød. Jeg ved godt, du er ked af det, fordi du ikke må være sammen med røverdrengen. Ja, jeg synes, at jeg har det så skidt. Du er min lille pige. Jeg ved det godt, og nu smut. Hvordan har du det? Ikke så godt. Det kan jeg godt forstå, fordi du ikke må være sammen med Ronja røverdatter. Men hun er jo en røver. Ja, jeg går en tur. Okay, ud i blomstermarken. Ja. Nu. Hej. Hej. Har du haft en kæreste? Ja, Hvad hed hun? Ronja røverdatter. Skal vi to bare være kærester så? Ja. Har du en hule, vi kan bo i? Ja, Hvor er den? nede i byen. Okay. Så. Tak for i dag. Det var jeg havde ønsket mig, at du havde set den her, men det har du jo også. Måske er der ikke nogen, der har set den. Tak for i dag, det var dejligt at synge af. Ja!